Velkommen til den udgave af Agri Tech Media. I dag er vi taget til KSIH's europæiske pressemøde, der bliver afholdt her i Østrig. Og det sker under utrolig flotte forhold, lige siden af slottet Grafenegg. Og bag mig, ja, der kører der en førerløs KSIH Magnum traktor. Det er udstyret med det her Raven Autonomous Kit. Raven, som jo det her firma KSIH koncernen bag SNH, de opkøbte for et par år siden. Men det er ikke det eneste nyheder KSIH, de har med her til pressemødet. Det bliver på mange måder en rigtig spændende film, og du kan komme med. Det hele sker efter en kort reklamepause. Vi ses om lidt. Too many days in the darkness, without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat. Velkommen tilbage fra reklamepausen, og velkommen her til KSIH's pressemøde her i Østrig. Jeg tænker, vi starter pressemødet med den her, den fysiske største ting, uden tvivl, der her på KSIH's pressemøde 2023. Det her, det er nemlig den nye KSIH Steiger 715 Core Track. KSIH Steiger Core Track 715, og I kigger altså ud på en 16 liters FPT motor, der ligger herude foran, som yder op til 778 hestekræfter. Core Tracken her, den har et moment på 3200 Nm. Og som I kan se her, så vender traktoren selv på forærerne. Det er en 7 meter wattestart arve, vi kører med, og det mærker man jo faktisk ikke her i traktoren. Lige nu der kører vi kører 10,5 km time med 1660 motoromdrejninger, og motoren kun belastet med knap 70%. Do you know how which depth we are working in? 20. 20 cm. Og så arbejder vi i 20 cm dybde. Maybe it's 17. Around 20. Ja, ja. A little bit lower than 20. But the sounds level is quite good in here. Yeah, even though it's a very big tractor. Engine speed is 60%. Engine power, I mean, so it's, you can take bigger implements. And it's only 12 liters per hectare. Yeah, and no slip. Yeah. 0, 1, 2% slip, so really nothing. Det så jeg snakker om nu, det er, at vi kører med 0-2% hjulstip, og vi ligger faktisk kun på cirka 12 liter per hektar i brændstof.
Og som vi snakker om, så er lydniveauet lavt herinde. Komforten er i det hele taget gjort rigtig meget ud af her på den nye Steiger Quad Track. Eksempelvis så kan man med den store lyspakke få op til 70.000 lumen lys 360 grader hele vejen rundt om traktoren. Og så er vi vinden. And now we finish. Yeah, I would say a few meters. Yeah. Then you can lift. You can lift it now if you want. Okay. Lift it. And just please. Stop here. Stop. Yeah. Lad os få åbnet motorhjelmen på den nye knækstyret kæmpe. Det sker jo med elmotor. At der er elektrisk åbning af motorhjelmen, det er ikke kun fordi den er tung. Det sker også for at få mere plads under hjelmen til servicering af motoren. Hældningen på motorhjelmen, når den er åben, den er øget fra 26 til 34 grader sammenlignet med de mindre Quad Track og Steiger motorhjelme. Og hvis motorhjelmen manuelt skulle lukkes fra de her 34 grader, ja, så vil det i langt de fleste tilfælde kræve, at man kravler op på en stige eller noget lignende. Men her under den røde motorhjelm, ja, der ligger der den her 16 liters Fiat Powertrain Technologies, eller i daglig omtale FPT, motor, som yder de her 715 nominelle hestekræfter, samt 778 maksimale hestekræfter. Det sker ved 1900 motoromdrejninger, og topmomentet på de helt nøjagtige 3255 newtonmeter, ja, det finder vi ved 1400 motoromdrejninger. Motoren, den er blandt andet udstyret med en totrins turbo. Motoren den har 23% større slagvolume sammenlignet med de øvrige Steiger og Quad Track traktorer, som kører med en 13 liters FPT motor. Sammen med den nye motor er der kommet et par vedligeholdelsesændringer på den store knækstyrede amerikaner. Eksempelvis så kan olieniveauet det kan kontrolleres uden motorhjelmen behøver at være åben, og luftfiltrene, ja, for der sidder faktisk to luftfilter, de kan tilgås fra højre side af trappen til kabinen. Bælterne de er også opdateret til at kunne overføre den her større effekt. For det første er bælterne 30,5 cm længere, dernæst er drivhjulene øget i diameter fra 910 mm til 1008 mm, hvor nu 5 riber har indgreb i drivhjulet i stedet for 4 på de mindre modeller. Det betyder også, at trædefladen den er øget med hele 6%, og det er simpelthen for at kunne overføre den her større effekt til jorden. Der kan leveres op til 8 fjernudtag på traktoren med enten en hydraulikpumpe med en kapacitet på 216 liter i minuttet, eller sammen med en hjælpepumpe, så ydelsen den kommer helt op på 428 liter i minuttet. Det er også muligt at få en trepunktslift leveret på traktoren. Transmissionen det er en 16-trins PowerShift gearkasse, ligesom vi kender på den øvrige Steiger og Quad Track serie. Brændstoftanken den er øget til 1968 liter. Ja, den er god nok. Det er hele 11% mere end lillebroren Quad Track 645. De øvrige Steiger det er de knækstyrede traktorer med hjul, og Quad Track det er de knækstyrede traktorer med bælter, ja, de fortsætter sin nuværende designlinje, mens Quad Track 715 den er ændret ret markant med nyt design på motorhjelmen. New Gen Styling kalder KCH designet, som viser den kommende nye designlinje fra KCH. Noget det tyder på, at det er også selvfølgelig resten af traktorprogrammet, altså eksempelvis Puma, Optum, Magnum. Men vi må se, hvornår og i hvilket omfang. I første omgang ja, der kommer det her på Quad Tracks topmodel, samt på de mindre Farmal modeller. Resten det er endnu uvist. En ting er dog sikkert og vist, og det er, at den nye Quad Track 715 den får officielt premiere på Agritechnica 2023 til november i Hannover. En anden nyhed, måske med lidt større interesse for det danske marked her på KCH's pressemøde, ja, det er opdatering af KCH's teleskopblæserserie. Teleskopblæserne fortsætter stadig med at komme i 5 modeller. Der er 2,6 meters, 2,7 meter og så er der en 9 meters udgave. Og 742, som uden tvivl er den mest populære på det danske marked. Ja, den nye 2024 model, den står lige her.
Og det, der er ændret på den, det er både større liftkapacitet, det er en række nye funktioner, sådan som rystefunktion, den selv kan finde tilbage til position. Og så er der kommet ny sæde i, og der er kommet andre knapper inde i kabinen. Og måden du kan kende de nye teleskoplæser på, ja, det er med det nye logo-design, og det er faktisk også med en ny motorhjelm over på den anden side af teleskoplæseren. Og det her 742, det står for 7-tallet for din 7 meters, og 42, fordi den løfter 4,2 ton i fuld højde. Og så skal vi til det, den førerløse traktor. For to år siden i 2021, ja, der køber CNH-koncernen bag blandt andet CIH, den amerikanske GPS-specialist Raven Industries. Og Raven var ikke kun kendt for GPS-løsninger, hvor traktoren kører lige efter markkort og lignende. Nej, Raven, de var også kendt for førerløs teknologi, især efter opkøbet af kanadiske DOT samt amerikanske SmartAg i 2019. Og fra netop SmartAg har jeg snakket med Quincy Malloy, som de seneste 19 år har arbejdet med førerløs teknologi, nu hos Raven, før hos SmartAg. Han fortæller her om det førerløse system, der kører på flere enheder i Nordamerika, men nu for første gang er vist kørende på europæisk grund. So we have multiple sensors outfitted on the vehicle. We use cameras. On this particular machine, we have 5 cameras. And those are providing a 360-degree field of view around the entire tractor. We are also leveraging radar technology to do some long-distance range sensing on potential obstacles. And then at the end of the day, all of this data is fused together to create a safety system for the tractor. And how many years of experience did Raven have for this system in North America? Raven has had a lot of years experience. I guess the timeline for Raven on autonomy, Raven acquired 2 companies, one of which I was part of, called SmartAg, and another one called DOT. DOT was based in Canada, SmartAg was based in the US. That was in 2019. So both of those companies brought autonomy technology to Raven, and then Raven's been working on it ever since. Quite a bit of experience in the Raven team. I myself have been working in autonomy for over 8 years. Okay, so how many units have you been driving in North America autonomous? Yeah, we have several units. I can't give exact numbers, but we do have several units running in the U.S. Of course, this is the first one we're demonstrating here in Europe, which is pretty exciting. We're very happy to bring the technology here and demonstrate what we can do. Is it plug and play? Is it put it in the Isobus? Yeah, right now what you see is very much. It's plug and play with the tractor, so we plug all of our systems into the tractor in addition to the core CNH technology, like the Case IH AFS Connect technologies, in addition to the Raven components, provide the ability for these systems to run autonomously. What is the demand in this in North America? You know, it's a big demand for autonomous tractor. Yeah, I mean, there's big demand everywhere. It's not just North America, it's not just EMEA, it's Australia, New Zealand as well. So the demand is everywhere, we have to also ensure that we are building safe systems that meet regulations, and that's so. Yes, it's a complex world right now with a lot of evolving legislation happening.
Hvad sker der, hvis man kombinerer en traditionel dieselmotor med en traditionel hydraulisk transmission og en elektrisk foraksel? Svaret, det er det, der kommer her bag mig. Det er en hybridtraktor, som KCH og Steyr her præsenterer på pressen. Prototypen tager sin oprindelse i en Steyr 675 Impuls CVT, altså en oprindelig 180 hestekræfter stærk traktor med den velkendte 6,7 liters FPT-motor. Og grunden til, at det er en Steyr og ikke en KCH, er udelukkende, at udviklingen foregår indtil videre i Østrig, hvor Steyr er stærkest repræsenteret. Prototype-traktoren den yder dog 260 hestekræfter. Det er nemlig samme 6,7 liters FPT-motor, som bruges i topmodellerne, ja, i det vi i KCH-sprog kender som Puma-serien. Ja, faktisk også Optimus-serien, dog med ændringer. Nå, men det betyder her, at man har givet 260 hestekræfter til en 180 hestes traktor, hvor eksempelvis transmissionen fortsat er bygget til de 180 og ikke de 260 heste. Med andre ord, mens de op til 180 hestekræfter sendes gennem den traditionelle trinløse hydrauliske transmission på traktoren, ja, så sendes den resterende effekt til traktorens foraksel, for her der er der placeret en generator og en elmotor. De driver forhjulene, mens den traditionelle trinløse transmission de driver baghjulene. Det betyder, at der kommer maksimalt 180 hestekræfter gennem den trinløse transmission, mens de resterende op til 110 hestekræfter de sendes direkte til foraksen. Det vil sige, at drivlinjen i traktoren ikke overbelastes ved den nu langt højere effekt. Det giver også en række andre fordele, fortæller KCH og Steyr-teamet fra Østrig. For drivlinjerne på foraksen og bagaksen de kører nemlig uafhængigt af hinanden med en intelligent firehjulstrækskobling, hvor kraften kan sendes i begge retninger. Og hvad betyder det? Ja, det betyder blandt andet, at man har mulighed for at lade hele traktoren drives elektrisk på både for- og bagaksel. Op til 75 kW, svarende til ca. 100 hestekræfter, det kan trækkes fra den elektriske foraksel. Det sker ved retningsskift, som er 100% elektrisk. Det kan derved ske super hurtigt sammenlignet med de traditionelle oliekoblinger, man kender fra en traditionel transmission. Steyr de kalder det her for e-shuttling, og betyder helt konkret, at vendegivet det er 41% hurtigere, og samtidig reducerer brændstofforbruget med 15% sammenlignet med en traditionel traktor. En anden fordel er vending på forhjulene. Her der kan forhjulene nemlig køre hurtigere end baghjulene. De giver op til 15% mindre vindradius. E-steer kalder Steyr denne funktion, som i øvrigt kan slås til og fra afhængig af, om det køres på græs eller i stubmark. Det kan også være, når traktoren holder stille på en bakke, så kan traktoren igen flyttes ved ren elektrisk hjælp. Det kalder Steyr for E-Active Hold. Skulle der produceres mere energi end traktoren forbruger, ja, så kan det faktisk gemmes i det, som Steyr kalder for supercap. Det er sådan set superkondensator, som kan opbevare energien og frigive den igen, når der er behov for det. Dog i kort tid, vel at mærke. Steyr, de kalder det for e-boost, og her der kan det altså frigives op til 70 kW. Det er hvad der svarer til 68 hestekræfter i 15 sekunder. Til eksempelvis i gangsætning på landvejen med tung læs, eller når ploven, havn eller lignende sættes i jorden kortvejet. Endelig er traktoren udstyret med e-implements. Det betyder, at der kan trækkes op til 75 kW ved 700 volt ud til redskaber med kobling i både for og i bag. Projektet det er, som Steyr kalder det, muligt skalerbar, faktisk helt op til 500 hestekræfter. Som vi kan se her, så ser Steyr denne løsning som en ekstrem fleksibel løsning, hvor samme bagtøj kan kobles sammen med forskellige transmissionsløsninger og igen med hybrid frontmodulet. Bemærk i øvrigt her, at der står Future Transmission på billedet, altså fremtidige transmissioner. Med andre ord, hybriddelen den er altså forberedt på fremtidens traktor fra CNH-koncernen. I øvrigt begyndte det hele med dette projekt tilbage i 2019, hvor man viste denne hybridtraktor-koncept på Agritechnica. Her der var det en dieseldrevet traktor, man viste med elektriske drev på hvert hjul. Ideerne og tankerne, det er præcis det, som er endt i den nuværende prototype. Der er dog stadig tale om en ægte prototype på den her hybridtraktor. Der går stadig nogle år, inden CNH forventer, at den er i produktion. Man forventer, til Agritechnica i 2025, altså om 2 år, ja, der har man den endelige udgave klar, altså den, der skal sælges. Og så starter salget nok i 2026 eller måske 2027. Det er endnu usikkert.
Et sted, man dog ser, at der virkelig er tale om prototype, det er køleren, som er placeret på traktorens venstre side af førerhuset. Og Markus Putz, som er produktchef for projektet, han fortæller der også her, at det her det ikke bliver den endelige løsning. You have this cooler behind the cap. What is this cooler for? Is that for the front axle? Yes, it's for the high voltage system. This is correct. And we know we have areas to improve. This is maybe one of the areas to improve packaging and of course styling. And this is what we are working on currently. But our goal was to go as fast as possible with the tractor to the field to collect data, collect feedback from our customers. Det var inde på KCH's pressemøde anno 2023, og hvis der er nogen, der undrer over, hvorfor jeg render rundt i den her orange vest, som ikke engang, den er næsten jagt af Tech Media farve, da den ikke helt, så er det simpelthen på grund af sikkerheden. I kan se her bag mig, det gør de øvrige journalister. Desværre skulle de til at sige også, fordi det ødelægger altså lidt billedet, at vi har sådan nogle kommunalarbejdere rendende inde i billedet. Nå, pyt med noget med det. Jeg håber, I fik noget ud af pressemødet, og der er faktisk, eller der var i øvrigt en traktor mere, der kørte her på pressemødet. Det var nemlig den her. Og når ja, så var der jo den nye Optum 340, den nye topmodel i Optum-serien, som også blev vist her til KCH's pressedag i Østrig. Og jeg har lidt ligesom TV-køkkenet, har jeg snydt lidt på forhånd. Jeg kører nemlig den allerede nu. Jeg er ved at optage en test, en agri-tech-test af KCH Optum 340. Og det sker her med en 8 meter hårs Terrano FG harve. Jeg har tvinhjul monteret og en stor frontklods. Den her test, den skal I se frem til at se på Agritech Medias YouTube-kanal inden ret længe. Too many days in the darkness, without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat.